Hej alle sammen og velkommen til dagens video. Mit navn det er Carl Fagerholt, og i dag der skal vi lave en kort rant omkring skotræ og sneakershields. Vi har nemlig fået rigtig mange henvendelser og kommentarer på vores sneakershields, hvor folk de kommenterer, at efter et par måneders brug, der kommer der stadig creases i deres sneakers. Og det er jo selvfølgelig rigtig irriterende, men grunden til, at der kommer creases, det er simpelthen fordi, at man ikke også benytter sig af skotræ. 80% af vores ordre online, det består af sneakershields og kun sneakershields. Og det betyder, at 80% af jer derhjemme gør det forkert. Et par sneakershields hjælper med at holde skoens form, og det hjælper med at holde de værste creases væk. Men hvis du ikke benytter dig af et godt gammeldags skotræ i sædertræ, så kommer der creases i skoene, uanset hvad. Et skotræ, det er ikke bare kun med til at fjerne creases, det er også med til at fjerne fugt fra dine sneaks, så et skotræ har virkelig, virkelig, virkelig mange gode benefits til dine sneakers. Hvis du har købt et par meget dyre sko, som du er meget glad for, så kan det ikke betale sig at spare 69 kroner på et skotræ for så at få creases. Fordi når der først er kommet creases i, så kan du aldrig rette det helt op igen. Hvis det er, du overvejer at købe et sæt sneakershields, så tænk lige en ekstra gang over det, om du ikke også skal have et skotræ med. Fordi det her, det holder altså creasesene væk bedre, end et sneakershield gør alene. Hvis du kun skal have en af delene, så vil vi anbefale, at du køber et godt gammeldags skotræ og bruger dem hver eneste dag, når du ikke går i dine sneaks. Det vil have meget bedre effekt, end ved kun at købe sneakershieldsene alene. Hvis du vil have den ultimative pakke, og du slet ikke vil have en eneste fold i dine sko, så skal du benytte dig af en blanding. Og det består af sneakershieldsene, og det består selvfølgelig af et skotræ. Skotræne, de har fandtes i 200 år, og det er der en grund til. Det er simpelthen et produkt, som virker, og det er et produkt, som er populært blandt alle mennesker, som går op i deres skotøj på den ene eller den anden måde. Det kan ikke betale sig, hvis du har et par sko til mange tusind kroner, og sparer de 69 kroner, et skotræ koster, for så at få creases i skoene. Hvis det er, at du er typen, der sælger skoene videre igen på et tidspunkt brugt, så betaler de 69 kroner sig hjem igen meget hurtigt, i det skoen er pænere stand, når du så sælger dem. Et skotræ er i min mening en no-brainer. Det er noget, som alle, der går op i sko, burde bruge. Og vi giver faktisk tilfredshedsgaranti på dem. Hvis du har brugt dem i 14 dage og stadig ikke er tilfreds med dem, så kan du sende dem retur for et fuld refund. Også selvom du har haft med dine sneaks. Alle produkterne, jeg har snakket om i videoen i dag, både sneakershields, de indeholder et sæt, og et skotræ, det får man også i sæt. Dem får I på karlskicks.com. Vi har 1-3 hverdags levering, så hvis du står og har problemer med creases, eller er bange for at få creases i dine nye indkøbte sko, så smut ind og køb et sæt. Vi har endda lavet et tilbud, der hedder vores anti-crease kit, som består af et sæt skotræ og et sæt sneakershields, som koster 99 kroner. Der får man lidt yderligere mængde rabat, selvom at det er super billigt i forvejen. Det her det er one size, og skotræene dem kan man vælge i både stor og lille. Så smut ind på karlskicks.com og se, hvad vi har. Ellers så er der bare at sige, have en rigtig god dag, og jeg håber, at du aldrig nogensinde får creases i dine nye sneakers. God dag, hej.